Det er faktisk helt galt. Vi skulle have haft pause for længe siden. Men det er der jo ikke noget at gøre ved, for vi er jo ikke færdige til at holde pause. Vi ved godt, at dufte, det er noget af det mest associationsfremkaldende, der overhovedet findes. Det kan kalde minder frem. Jeg har sådan en bestemt duft, så kan jeg pludselig huske hele min barndom. Jeg kan se fuldstændig detaljerede billeder fra min barndom. Det er fantastisk. Duften af begonie, for eksempel. Så kan jeg huske de bedste ting ved min barndom. Det var noget med varm kakao og boller og fluer, der prøver på at komme ud gennem vinduer og sådan noget. Virkelig hyggeligt. Jeg er en hund efter duften af begonie. Og jeg blev så glad, da jeg opdagede hen ved min brors vinde, de har fået sat sådan en dims op under toiletbrættet, sådan at når man skyller ud, så dufter jeg begonier derude. Det er fantastisk. Og jeg kan næsten ikke komme ud derfra. Jeg sidder simpelthen der, og min bror står som de her banker på døren og siger, du er da ikke blevet dårlig og sådan noget. Nej, siger jeg, sidder bare og mindes min barndom. Men jeg kendte en mand, en gammel mand, han er død nu. Han har boet i det samme hus hele sit liv. Han var født der, og har levet en stor del af sit liv alene sammen med sin mor der. Men hun døde så. Og da jeg besøgte ham i sin tid, det var mange år efter, hans mor var død. Der stod alting fuldstændig som, mens mor levede. Og han har ikke flyttet rundt på noget som helst. Og ikke af sentimental grund, tror jeg. Det har der bare ikke været nogen grund til. Hendes potteplanter stod fuldstændig, som hun har sat dem. De var døde, men de stod der. Der var kun én levende potteplant, og det var en begonie. Og som han sagde, han kunne så godt lide lugten af begonie. Så den holdt han liv i. Han har nok haft det lidt ligesom mig. Så hørte jeg en sang, der hed Sonny's Dream med Amy Simlach og Mary Black. Og så tænkte jeg, det er jo ham, den handler om, den sang der. Så oversatte jeg den. Og den vil vi godt synge for. Den handler for en stor del også om det magtmiddel, som mødre er udstyret med. De er født med det. De er i stand til at sende på en frekvens, der går direkte ind i hjertet på gode sønner og lammer dem fuldstændig. Og det er noget, man skal... Prøv at tænke sådan en ung mand, der er på vej ud i byen, ikke? Og så råber han lige til sin mor. Mor, jeg smutter lige ned i byen en tur. Ja, gør du det, min dreng? Det går lige ind. Han er fuldstændig... Siger du ked af i går, mor? Nej, går du bare, min dreng? Jamen, har du ikke godt, mor? Jo, det skal du ikke tænke på, min dreng. Og så ved hun, at enten bliver han hjemme, eller også så aftenen er i det mindste ødelagt for ham. Sådan er der mange mødre, der har lammet deres sønner og fået dem i slip over længe før tiden.